Et stykke dansk bondeland. Tilsyneladende langt fra det hektiske moderne bysamfund. Men kun tilsyneladende. Kort herfra ligger Danmarks hovedstad med asfalt og beton, højhuse. Vi er i Høje Taastrup Kommune. Byen vågner tidligt. Arbejdsdagen begynder. Vejene fyldes. Arbejdet starter. Som her på Rockwool-fabrikken, der producerer isoleringsmateriale til byggeri over hele landet. Kommunens ældste virksomhed, Hedehus Teglværk, hvor produktionen i dag er lagt om fra ler til kalksandsten. På dansk spændbeton, der fabrikerer elementer til industrialiseret byggeri. Fra det massive til det spinkle. I Høje Taastrups industrikvarter producerer Melita-fabrikken kaffemaskiner. En virksomhed, der sammen med kommunens øvrige fabrikker, butikker, kontorer, giver kommunen et rimeligt antal egne arbejdspladser. Den gode jord på Høje Taastrup-egnen har gennem generationer skabt tradition for gartneridrift. I dag videreføres noget af egnens gartneritradition ved forsøgs- og forskningsvirksomhed inden for plante- og frøavl. Som for eksempel hos J.E. Olsens Enke. Metropak i Hedehusene producerer kapsler til flasker, låg til æsker og dåser, metalemballage i mange former.
I Tostrup har farmaceutisk industri Roska opført en moderne laboratorie- og fabriksbygning, som er med til at gøre kommunens udbud af arbejdspladser meget vidt spændende. Det er ikke kun i industrisektoren, der sker noget i Høje Tostrup. Kommunens aktive handlende skaber liv i bybilledet. Fra morgenstunden er Strøgaden præget af husmøder på indkøb. Travle mænd på vej til møde. Mennesker, der blot er ude for at gå en tur. Børnene har også travlt, men der er både tid og lyst til leg. Kommunens friluftsbad invaderes i fritiden, og i frikvartererne bliver den indestængte opsamlede energi omsat til det traditionelle skolegårdsleje. Den veludstyrede faldstation i Tostrup hører med i kommunens hverdag. I vagtstuen slapper mandskabet af mellem opgaverne, klar til aktion, når der er brug for dem. Køgevej 88, Tagbrand. Vi kører med M1, M3 og S1. Køgevej 88, Tagbrand. Det var ikke rådhuset, der brændte. Fotografernes interesse skyldtes borgmester Flemming Jensen, der tog sin by i øjesyn fra en helt ny vinkel. En aktiv kommunes borgmester har mange opgaver. Her indvier Flemming Jensen første del af Teknologisk Instituts udflytning til kommunen. En begivenhed, hvor I også Hendes Majestæt Dronningen deltog. Fritidsbeskæftigelsen prioriteres højt i Høje Tostrup Kommune. Private foreninger og offentlige institutioner nærmest kappes om at gøre hverdagen levende for kommunens børn og unge. Ofte får de voksne også glæde af de unges aktiviteter. Den kommunale ungdomsklub, Spiren, indbyder til fastelavnsfest. Indledt med maleriske optog og afsluttet med sketches og underholdning i fritidscentret. Ja, han siger også, at han havde syttet tre flasker vin frem til os. Ja, dejlig vin. Det står også derovre. Nej, det skulle ikke være sandt. Gud, han er Gud. Jamen, det er rigtigt. Kan du straks få sat det her? Lad mig tage den inden her. Tak, giv mig lige et glas. Hvad er med de to andre? Ja, dem tager hun fra. Der er en. Nå, jeg gjorde. Og nu vil jeg synge din pris.
Der bliver også tænkt på de voksne i kommunen. Bibliotekssektoren er godt udbygget. Med hovedbiblioteket, med filialbibliotek, eller som her, med lokalbibliotek. Det forslag til driftsbudget, som var... Men der skal penge til alting. Der skal mange penge til, hvilket også fremgår af kommunalbestyrelsens budgetmøde, hvor borgmester Flemming Jensen forelægger budgettet fra 1973-74. Den samlede skatteudskrivning var anslået til omkring 143 millioner, eller 27 millioner højere end 72-73. Med en uændret grundskyldspromille på 30, ville denne skatteudskrivning betyde en kommunal beskatningsprocent på 17,9. I øjeblikket er den 18,5. Der må altså tale om et ikke helt uvæsentligt fald i den kommunale skatteprocent. Men det var ikke tilfredsstillende. Vi måtte forudse og må forudse, at den amtskommunale beskatning stiger med omkring et par procent, og den nye sygesikringsordning medfører udgifter for borgerne på omkring 1% af beskatningsgrundlaget. Vi var derfor indstillet på, at budgetterne måtte nedskæres, sådan at den samlede statslige, amtskommunale og primærkommunale beskatning i 73-74 ikke blev procentvis større end i 72-73. Jeg kan tilføje, at jeg tror ikke i den tid, jeg har været borgmester, at vi har oplevet en sådan enighed i opfattelsen af, hvor vi budgetmæssigt skal søge hen, som i indeværende år. Og det vil jeg gerne sige tak for. Med disse relativt få bemærkninger, der skal jeg anbefale drifts- og anlægsbudget til overgang til anden behandling. Jeg skal på A-gruppens vegne kun sige, at vi kan godtage borgmesterens bemærkninger ved denne første behandling af budgettet, og jeg tror, at vi i enighed når et resultat ved anden behandling med de debatter, det så kan medføre. Men vi kan anbefale, at såvel driftsbudgettet som anlægsbudgettet uden yderligere bemærkninger kan overgå til anden behandling. Tak. Tak. Nordqvist. Ja, forsamlingen kan da se, at både statsingeniøren og jeg, vi har gjort, hvad vi kunne, da vi blev klar over, at det var farvefilm, for at der kommer nogle gode og pæne farver på denne film. Enighed gør stærk. I denne sag betyder det, at den samlede kommunalbestyrelse står stærkt over for byens borgere, derved at vi giver vores bidrag til at holde den samlede skatteudskrivning på det niveau, den har i øjeblikket. Det lyder voldsomt, at vi kan nedskære vores udskrivningsprocent med 3, men jeg synes lige vil sige, at det er ikke ens betydende med, at kommunen går i stå. Tværtimod mener jeg, at budgettet også er udtryk for, at vi stadigvæk kan fastholde en forbedring af de forhold, vi har. Med disse bemærkninger kan den radikale gruppe anbefale begge budgetters overgang til anden behandling. Med den enighed, der er i kommunalbestyrelsen, er der ingen grund til at gå i detaljer, det skal jeg helt undlade. Budgettet, som det foreligger, må betragtes som et sparebudget, men efter min mening et særdeles realistisk budget. Det er meget afgørende for Venstre, at skatternes himmelflugt standses. Vi finder ikke, at skatteyderne kan trække større læs. Der kan naturligvis rettes visse ting her i den kommende måned, og det vil der sikkert også blive gjort. Og jeg vil erklære mig for særdeles villig til at forhandle og konvertere i den ene eller den anden retning, bare vi holder niveauet på det, vi er nået til. I håb om, at der er samme vilje hos amt og stat til at spare, så skal jeg også på Venstres gruppe anbefale dette budget, eller dem begge to, oversendt til anden behandling. Selvom kommunalbestyrelsen bestræber sig på at spare, vil der altid være nødvendige udgifter. Byudviklingen skal fortsætte. Der skal etableres nye veje.
byggemodenes nye områder til boligbyggeri. Og når boligerne er opført og fyldt med mennesker, kræves der vuggestuer, børnehaver, skoler, idrætsanlæg, fritidsfaciliteter osv. Men Høje Taastrup Kommune er indstillet på at løse opgaverne for at sikre trivsel for kommunens borgere. En af måderne er etableringen af fritidscentret i Taastrup, hvor borgerne også i dagtimerne har mulighed for at få nye indtryk, blandt andet gennem de skiftende udstillinger. Der skal være noget for enhver smag. I kommunens planlægning indgår store arealer til sportsanlæg, til grønne områder og til fritidsformål. Ved Hedehusene har man således genoplivet kolonihave-ideen, og i tilslutning hertil etableret Danmarks første hundevædeløbsbane. Høje Taastrup er en moderne kommune med tætte bebyggelser, tekniske, kulturelle og sociale faciliteter, men der er stadig plads til det lille hus på landet, til den hyggelige landsbyatmosfære. Der er ikke langt fra benzinosen på hovedgaden, til den friske luft ved markerne og det hvidkalkede bondehus. Kommunalbestyrelsen arrangerer med mellemrum udflugter for kommunens borgere. Ikke for at vise idylliske miljøer og smukke landskaber frem, men for at fortælle dem om de nye anlæg og byggerier, kommunalbestyrelsen sætter i gang. På kommunalbestyrelsens vegne skal vi byde velkommen til denne rundtur, og jeg skal begynde med at præsentere mig selv. Jeg hedder Børge Romme, og jeg er stadsingeniør i Høje Taastrup Kommune. Vi passerer herhenne ved Gelænder en tunnel. En tunnel, der skal sætte alle vores stiforbindelser i forbindelse med hinanden. Det er jo meningen, at arealerne, der ligger på højre side af denne vej, skal være en udflugtssti. Høje Taastrup Kommune er aktiv og igangsættende på utallige områder. Men der bliver der også plads til det private initiativ. I tilslutning til de øvrige aktiviteter i fritidscentret, er der således oprettet en musikforening, som byder på spændende koncerter. Her med cellisten Erling Bløndal Bengtsson. Kulturen trives godt i Høje Taastrup, og fritidscentret må holde for ved yderst forskellige arrangementer. At ingen nogensinde har set en 6 fod høj hvid kamin. Også når Taastrup Teater kalder til forestilling.
Det sker ikke hver dag. En af de helt store succeser var Harvey, hvor Jørgen Ryg hyggede sig med sit delirium. Blomster er til dem fra mig. Til mig? Jamen, tusind tak. Jamen, de er fuldstændig friske. Jeg er lige plukket dem udenfor. Ja. Så foreslog Harvey, at jeg skulle hente en drink til ham. Men da jeg nu ved, at Harvey aldrig drikker alene, så foreslog jeg, at doktoren og jeg skulle tage en med. Ja, og hvad så? Ja, så tog vi en med. Ja, hvad skete der så? Så tog vi en til med. Vi blev ved med at tage en til med. Industri, handel, trivsel, kolonihaver, hundevædeløb og koncerter. En aktiv dag i Høje Tåstrup.